Vi har en boss, og den helt store, det er Morten Olsen. Nu handler det her spil om at vinde jo. Det handler om at score. Det er det, de kan, det er det, de bedst kan. En rigtig god følelse. Fantastisk. Hvor du er fra, hvis jeg husker ret, jeg er fra Danmark. Portugal. Hvor du er fra, Portugal. Jeg er fra Danmark. Som sagt, der er mange muligheder, Som sagt, som jeg også sagde i går, som jeg lige angav, som jeg svarede på før, som jeg sagde, når vi har bolden, hvis vi tager bolden, når vi tager bolden. Som sagt, det vi skal have fat i nu, det er bolden. Og når det er sagt, så synes jeg, at det handler om holdet. Det handler om holdet. Der bliver løbet flere meter, end vi plejer at løbe. Måske en lidt anden måde at spille fodbold på. Og Simon Kjær har trænet med bold. Han har endda sparket til en bold. Så der, hvor jeg selv synes, det kniver for mig selv, jamen der kan han måske tage over. Altså, han er ikke en legeonkel her, jo. Fodboldkamp. Alle hold er svære at spille imod. Der er fine chancer, så. Tro, mod på, tillid. Ja, man skal aldrig sige aldrig jo, når vi har bolden. Foran bolden, når vi har bolden. Dødbold, blandet bolcher, både så vel ind i banen som udenom. Vi har altid nogle baner, A, B, C, D, E, F, G. Jeg har fodboldstøvler på. Fantastisk løbearbejde, succesoplevelser, ikke altid kun godt spil. Hvor du er fra et vendepunkt. Jeg er fra Danmark, Portugal. Hvor du er fra Portugal. Jeg er fra det danske landshold. Det er fodboldlivet. Hvor du er fra. Du har den her wow-fase. Jeg er fra Danmark. Cool, som han siger. Hvor du er fra. Det er ikke det, jeg har sagt, nej. Jeg er fra Danmark. Nee, maar ik denk dat wij vooral, som vi siger på dansk, maar hij heeft wel goed gewerkt, ook verdediging for de klub. Vi skal være fitte, vi skal være klar. Berusende fodbold, men spille deres spil. Det er et hold, der kan spille godt fodbold. Vi er godt hold. Vi er godt hold. Vi skal være fitte, vi skal være klar. Vi skal være et hold, som er svære at slå. We control the game completely. Venstrebens spillende venstre bakker, mand-mod-mand situationer og fantastisk kombinationsspil, dødbold, løbeduel, hovedstødsduel, pasninger, opspil og indspil, flere kampe i benet, kan vi være tilfredse. Ja, it was world class. Hvor du er fra Portugal. Jeg er fra Danmark. Sejr giver tillid, sejr giver tro. Hvor du er fra. Det har jeg jo besluttet mig. Jeg er fra Danmark. Du må acceptere det, Portugal. Hvor du er fra. Du må videre, Portugal. Jeg er fra Senegal, Cameroun, Holland, det er Portugal. Hvor du er fra. Hvem er Portugal? Og hvem er Danmark? Danmark.